Hej og velkommen til Business College Syds første podcast. Jeg hedder Mathilde, jeg er elevrådsformand for EUD og EUX. Og jeg hedder Jakob. Jeg går i 2G på Det Blå Gymnasium på HHX'en. Og vi sidder her i dag med... Jeg hedder Lukas, og jeg er 20 år gammel, og jeg er formand for Landssammenslutningen af Handelsskoleelever. Ja, jeg hedder Andreas, jeg er politisk næstformand i Landssammenslutningen af Handelsskoleelever. Ja, velkommen til jer. Tak. Men hvem er I egentlig? Ja, hvem er vi egentlig? Jeg er 20-årig gut fra Fyn, der dimitterede fra Tigten HHX i sommeren 2023, og flyttede til København for at blive formand på fuld tid for den merkantile elevorganisation. Vi repræsenterer 35.000 handelsskoleelever på daglig basis, og varetager jeres interesser som et nationalt elevråd, tror jeg godt, man kan kalde det. Ja, jeg er fra Aarhus, hvor jeg dimitterede samme år som Lukas fra Aarhus Business College, og også flyttet til København for at være politisk næstformand, hvor vi render rundt og prøver så vidt muligt at repræsentere jeres holdninger, og men at skolerne ikke altid er enige. Hvad som den her sammenslutning, der egentlig repræsenterer alle os merkantile elever, hvad er det sådan, I går ud og laver sådan i praksis hver dag? Ja, det er et godt spørgsmål. Jeg plejer at sige, når jeg er ude, at vi er sådan et nationalt bindeled mellem eleverne og erhvervslivet og politikerne. Så vi har nogle relationer både inde på Christiansborg, alt fra statsminister til ministre til ordfører til alle inde på Christiansborg, som vi jo snakker med løbende omkring de dagsordner, vi ligesom får af inputs fra elever. Fordi at der er mange, der måske synes, at det kan være en kaffeklub, eller der ikke lige sker noget på skolerne, så for at vi kan løfte de lokale ting, men også de større nationale ting, så har vi nogle kontakter på Christiansborg og nogle forskellige samarbejdspartnere. Ja, og det er jo ligesom lidt to spor. Lukas han snakker meget om det politiske. Vi har også et organisatorisk spor, hvor vi holder arrangementer og kurser for skolerne, der gerne vil have det, og har nogle nationale arrangementer, hvor vi lægger fokus på nogle forskellige politiske emner. Vi har for eksempel holdt her i vinter holdt vi noget om det kommende Europaparlamentsvalg over i København, og vi holder også nogle store møder og nogle regionale arrangementer også i løbet af året. Så vi har ligesom to spor, vi kører på. Ja. Så måden, I sådan ligesom skaber opmærksomhed omkring jeres mærkesager, det er primært med det her politiske, med at I har nogle relationer til nogle personer, der sidder rundt omkring og ligesom har noget, og kan ligesom have indflydelse på, hvordan vores hverdag kommer til at være. Og så har I det her sådan samlet med, at I bare sidder sådan får uddannet nogle folk, og ligesom får holdt nogle arrangementer og får noget fællesskab, og sådan, som I selv siger, et stort elevråd. Så det her med, I er ude på Christiansborg, og sådan noget, sidder I med til høringer og sådan noget, eller hvordan er det foregår? Vi er både med til høringer, og så en gang om året, eller måske to, der laver vi sådan det, vi kalder en ordførerrunde, hvor vi tager rundt til alle partiernes børne- og undervisningsordfører, og ligesom snakker med dem. Og så som noget lidt eksklusivt, så sidder jeg med i vores børne- og undervisningsminister, Mathias Tesfaye. Hans rådgivningsteam har jeg en plads i også, hvor vi vender nogle af de store dagsordner og tematikker der også. Ja, og vi som skole betaler jo et kontingent til jer hvert år. Men hvad går de her penge egentlig alt til? Ja, altså det allervigtigste, I får ud af det er jo medlemskabet, og derved også stemmeret til vores stormøde, så I får til at vælge, hvem af os, der skal sidde inden. Det er jo ligesom det, de egentlig betaler til. I får stemmeret til vores stormøder, og I får lov til at vælge, hvad for noget politik vi har, hvilke holdninger vi har, og også hvilke mennesker, der sidder og ligesom skal prøve at føre den politik ud i livet. Derudover så får I jo også adgang til de kurser, hvis I skriver til, og så kommer vi ned til et elevrådsmøde og lignende, og holder kurs for jer om, hvad end I nu synes, I har mest brug for, om det så er ledelse, eller hvordan laver vi arrangementer, eller hvad gør vi også, hvis vores ledelse er besværlig, og så videre, og så videre. Ja, I bliver ligesom hørt lidt mere end dem, der ikke betaler, fordi dem, der ikke betaler, har ligesom ikke noget at skulle have sagt til vores stormøder, eller til de arrangementer, vi afholder. Ja. Så vil vi bare lige snakke lidt om, sådan, hvad I tænker om forskellige emner, og hvad for en retning I ligesom har. Og der har I udtalt noget omkring alkoholpolitik, at I er imod at et forbud mod alkohol. Og hvorfor tænker I det? Hvad er de tanker, der ligger bag det? Fordi der har jo været den her debat om, skal man have lov til at drikke til gymnasiefester, og hvordan skal alkoholen være på gymnasiet rundt omkring landet? Der vil jeg bare lige sige, hvad tænker I om det? Jamen altså, det er noget, jeg i hvert fald arbejdede meget med i min gymnasietid, fordi at det ligesom, jeg gik i 3.G, da regeringen og Sundhedsstyrelsen kom med den her anbefaling om at droppe det de første 3 måneder, eller op til efterårsferien i hvert fald. Hvor at jeg tænkte, at det er jo simpelthen at skyde helt forkert, og så bare lave et forbud for unge mennesker, og så sige, det må man ikke, fordi jeg tror ikke, der er nogen i tvivl om, eller jeg tror ikke, der er nogen, der er uenige i, at alkohol jo er skadeligt for kroppen på rigtig mange måder. Problemet i det er jo, at hvis du lukker det ned fra skolerne, hvor der er kontrolleret forhold,
så rykker de væk fra skolerne, så rykker de ud på parkeringspladserne, så bliver det til privatfester, hvor at der ikke er nogen alkoholgrænser, hvor der ikke er nogen tryghedsvagter, hvor der ikke er nogen alt det her. Og en vigtig ting med det er jo også, at når der er skolefester med alkohol, så er alle inviteret. Alle er ikke nødvendigvis inviteret, hvis du rykker ud i det private. Så I ser den her alkoholen på gymnasiet i forhold til alle mulige andre steder, ser som sådan en samlende organ på en eller anden måde? Ikke nødvendigvis. Jeg tror, det handler om, at arrangementerne er samlingspunktet, men hvor det så ligesom er... Altså alkoholen fylder nok mere, end det er sundt lige nu, så jo, vi kan godt blive enige med regeringen om, at der er meget alkohol i ungdommen, og det kan vi nok alle sammen være enige om, at der er folk, de drikker meget, og det er vi også gode til i Danmark generelt, hvis vi nu kigger ud i Europa. Så jeg tror ligesom mere, det handler om at se, at man kan som skole eller som land ligesom kan flytte fokuset, så vi beholder fællesskaberne, og alkoholen stadigvæk er der, men det er ligesom ikke det, der bliver samlingspunktet mere, fordi forbud hjælper ikke noget, Lukas er ret. Altså du kommer bare ud, og så skal du møde alkoholen for første gang, som der alligevel er mange, der gør i gymnasiet, i usikre steder, i forhold til, når der egentlig er altså, relativt ordnet forhold på skolerne, og også en alkoholgrænse de fleste steder, hvor ligesom, når vi sælger kun øl og cider for eksempel, det er også lidt nemmere, end hvis, nu skal jeg drikke alkohol for første gang, så har jeg fået stjålet en flaske vodka fra min far. Det bliver nok ikke så sjovt. Men I vil stadig arbejde for ligesom at sænke den mængde alkohol, vi som unge indtager, og det her med stadig sådan, pas på det, fordi alkohol er jo skadeligt, så det er stadig en ting, I arbejder med, det her med at begrænse, hvor meget vi unge drikker, eller hvad? Jeg ved ikke, om vi nødvendigvis er ved at begrænse det, men jeg tror, at det, jeg også havde som fokus, da jeg gik i gymnasiet, var ligesom også at finde på nogle arrangementer, hvor alkohol ligesom ikke er sådan omdrejningspunktet. Fordi hvis du tager en fest, og kalder det en fest, og piller alkoholen ud, så mister det ligesom hele det essentielle i at lave en fest. Men hvis man laver et eller andet arrangement, hvor det ikke er noget naturligt, men hvor det stadig kan være hyggeligt eller et eller andet, så får du samlet på folk på en anden måde, uden at du ligesom piller noget ud af ligningen. Helt klart. Og I har også udtalt, at I vil skærpe karakterkravet på både HHX'en og EUD'erne. Men hvorfor egentlig det? Jeg tror ikke, vi vil skærpe karakterkravet på EUD. På EUX vil vi gerne. Vi vil gerne ligestille EUX'en med HF på 4, fordi vi egentlig synes, at det nuværende karakterkrav på 2 ikke rigtig afspejler den faglighed, der ligger, altså det faglige krav, der ligger på EUX'en. Altså det er, nu har jeg godt nok taget en HX, men hvad jeg har hørt og snakket med folk om, så er det næsten, altså det studieforberedende er jo et hårdere år, end de der 3 år, der er på gymnasiet, så derfor giver det ikke rigtig så meget mening for os, at karakterkravet er 0,2, når det faglige egentlig er så meget mere krævende, end det vil være på EUD'en. Så det er i hvert fald grundlaget for, at vi gerne vil hæve det på EUX'en, fordi det ligesom, fagligheden skal ligesom bare være der på en eller anden måde, hvis du skal tage en EUX, og nok også næsten mere, end hvis du skulle gå på gymnasiet. Men tror jeg så ikke, at hvis man så hæver det op på HX'en, at alle så bare vil gå ned på EUD EUX? Jeg tror ikke, at nødvendigvis alle vil gå ned på det. Der er 2 ting i det, og det er heller ikke fordi, at hvis vi skærper karakterkravet, så er det ligesom meningen, at vi skal smide dem over et andet sted, fordi det skal være en anden rangs at smide dem over, altså læse dem over et andet sted. Det er ikke det, der er meningen. Men der er også kommet en ny analyse, der viser, at folk, der har 5 eller 5,0 og derunder, altså så kommer ind på en HHX i det tilfælde her, der er simpelthen større frafald, end hvis du har 6,0. Hvis du har 5 eller under, så er det 34 og mellem 34 og 43%, der falder fra. Tilsvarende, jeg mener, det er 8-14 med 6,0 og derover. Så der er mange, der siger sådan, at angriber os lidt med, at så er skole ikke for alle, og at vi er sådan nogle onde, nogen, der ikke vil have elever på vores egne uddannelser osv. Men der er også hele det her mistrivsel og frafaldsperspektiv i det, som der ikke er nogen, der snakker om, fordi vi snakker om, at vi hele tiden mistrives så meget, og så er det jo simpelthen bare også en hjælp nogle gange, at man også lige kommer ind det rigtige sted og finder noget, og at vi også hele tiden har travlt med at snakke erhvervsuddannelserne ned, og at det skal være andenrangs uddannelser osv. Så det er ligesom for at styrke hele processen, og det er ikke fordi vi er sådan nogle onde nogen. Nej, altså vi vil jo gerne give folk succesoplevelser. Altså og det får man bare ikke, hvis man kommer ind, lige kommer ind på gymnasiet, og så skal kæmpe sig igennem i 3 år. Det bliver bare ikke sjovt. Det er ikke det, der er meningen med ungdomsuddannelse. Vi skal ligesom, det skal være sjovt, og det skal være et sted, hvor man har plads til at være social, og ikke skal sidde fra man vågner til man går i seng igen, bare for at kunne følge med fagligt. Men er I ikke bange for, hvis I hæver karakterkravet på EUD'en og EUX'en, at der så vil være nogen, der flygtede over på HF'en? Fordi det kan godt være, jeg tænker, at det vil være tiltalende for nogen der, at du har ikke de her lektier her, og det er stadig den korte tid og alt det her ting. Tænker jeg så ikke, at der vil flytte nogle elever derover,
som måske ikke er hensigtsmæssigt, at hvis de nu gerne vil have det her mere handelsorienteret eller erhvervsorienteret. Så jeg tror, man bliver nødt til at tro lidt på den faglige stolthed, der ligger på vores uddannelser. Altså, man bliver sin faglighed på vores erhvervsuddannelser, og det gør man ikke på en HF på samme måde. Der bliver du jo en almindelig studerende, der har haft rigtig mange eksamener og har haft rigtig travlt på en eller anden måde. For der skal du op i fuld pensum lige meget, hvad du laver. Så det kan godt være, at du har ingen lektier, men du har så dobbelt mange eksamener, så der mangler noget i det billede der, at HF'en er nemmere på en eller anden måde, for du skal jo op i alle dine fag lige pludselig. Og på EUD og EUX'en får du jo også hele praktikdelen, du kommer ud af en virksomhed, som HF ikke kan tilbyde. Så hvis du har det her handelsflow på en eller anden måde, og ligesom gerne vil ud og have teori, praksis, det får du ikke på HF'en. Så er det lidt i forlængelse med de her spørgsmål med, hvordan vil I få ligesom EUD'en udbredt? For der er mange, også i problematik med mig selv. Jeg vidste ikke, at den her uddannelse den fandtes, før jeg kendte nogen, der skulle starte. Så hvordan vil I ligesom få det budskabet bredt? Jamen jeg tror, at helt grundlæggende skal vi have snakket om, at de merkantile erhvervsuddannelser faktisk findes. Fordi det tror jeg så også, at du måske kan ikke genkende til, at der ikke, når man snakker om erhvervsuddannelser, så er det tømreren, og det er elektrikeren, det er sosu'en, det er bageren, det er alle de her sådan tekniske, fordi der er mange, der, når man siger en merkantil erhvervsskoleelev, jamen vedkommende står ikke med en hammer, vedkommende står ikke og hjælper ældre mennesker. Nej, så vi skal have lavet en fortælling om det. Fordi der er også kommet en ny undersøgelse, der viser, at i 2030 mangler vi 99.000 faglærte. Den er nævnt så mange gange. Det folk ikke nævner, er, at de 57.000 ud af de 99.000 faktisk er merkantile faglærte, vi kommer til at mangle. Så der skal skabes en fortælling om, at det merkantile også eksisterer. Så i jeres udtalelse, der står der også noget omkring det her med at spille i timerne, og også det her gambling-problem, der er, hvordan sådan vil ligesom prøve at hjælpe eleverne med at kunne holde lidt fokus i timerne, så man ligesom undgår nogle af de her problematikker, der kan være. Fordi jeg tænker vel også, det kan være en del, der I snakker rigtig meget om trivsel, og ligesom at holde et fokus, og ligesom gøre skolen mere trivselsorienteret på den her måde. Jamen altså, det med gambling er jo et meget bredt emne, og det med, at folk de selv ligesom sætter sig til at gamble og shoppe Zalando og alle de ting her i stedet for, det er jo to problematikker. Der er koncentrationen og hele mobilpolitikken som den ene del, og så er der gamblingpolitikken som den anden del. Og uddannelserne er jo ikke lavet til at være casinoer, men vi ved jo også godt, uden at skal stikke hovedet i jorden, at det forekommer. Så vi har jo lavet en række anbefalinger af nogle unge mennesker sammen med vores skatteminister, Jeppe Bruus, som ligger tilgængeligt på nettet, hvor vi kommer hele vejen rundt om det, både på national og europæisk plan. Og det er ved at blive behandlet i Folketinget blandt de forskellige skatteordførere. Nu nævner du det her med mobilpolitik. Hvad mener I er sådan den rigtige tilgang til både telefoner i undervisning med også af eleverne, og skal de have deres telefoner, når de går på gymnasiet? For det er jo en stor opmærksomhedsfanger, hvis man kan kalde det det. Ja, altså der er i hvert fald, jeg tror der er to vinkler, man kan tage på det. Den ene, det er jo, så er nu, der er mange skoler, der har fået mobilskaber og mobil for undervisning, og vi tager dem i noget af tiden, eller hele skolen fra mødeindlæg. Jeg tror, altså man kan godt vende om og sige, jamen nu har vi jo alle sammen valgt en ungdomsuddannelse. Vi har ikke valgt at gå i folkeskole, det skal man. Det er jo en del af at være i det her land, men vi har alle sammen valgt ungdomsuddannelse. Så på mange punkter er der jo også bare ansvar for sin egen læring. Jeg ved godt, det er svært, at det er forstyrrende, fordi læreren oftest ligesom vil fokusere på den ene elev, der så ikke følger med. Hvis der er en elev, der står med telefon, så går det ud over alle eleverne. Så det, altså der er helt klart, der skal være i hvert fald en snak om, hvad fokus skal være. Skal vi fokusere på, at vi har alle med, eller skal vi fokusere på dem, der er med? I hvert fald, når vi ligesom selv har været ude at vælge vores uddannelser. Så I mener ligesom, man på skiften fra, at det er lærerens ansvar, jeg kan bare rette mig, hvis jeg hører det forkert, men at det er lærerens ansvar at have alle med, men at det så i stedet for er elevens ansvar, at så vedkommende selv med, fordi det er en egen beslutning, man har taget, at nu sidder man her, og nu skal man have noget af den tid, man lægger i det. Det er i hvert fald en overgangsperiode, fordi vi kommer jo fra en folkeskole, hvor alle skal med, og vi bruger rigtig meget tid på at løfte alle og lave til fællesnævn og alt det her. Og det er super fint, det er også det, folkeskolen skal til for. Og så har vi en ungdomsuddannelse, der gør sådan cirka det samme, lige nu i hvert fald. Og så kommer vi over på nogle videregående uddannelser, hvis man skal derover, som gør absolut ingenting. Altså, hvis du ikke kommer, du skal ikke komme, du skal gøre ting selv, du skal læse, du skal selv spørge, hvis du ikke gør det, så sker der ikke noget. Og så har du det meget svært, meget hurtigt. Og det er lidt det samme, når du kommer ud. Så selvfølgelig får du jo kollegaer og så videre ude på din virksomhed eller ude på din praktikplads, men man forventer jo også på sin vis, at man kan tænke selv, når man kommer ud og skal være på et arbejdsmarked, og ligesom kan løfte sig selv, og det lærer vi jo ikke på samme måde, hvis vi har lærere og personale, der ligesom der skal skubbe til folk hele tiden, bare for at de gider at være her overhovedet. Så Jeg tror også, der er en del i det der med hele tiden at snakke om forbud. Altså som Andreas så siger, der er jo stor forskel på folkeskolen og en ungdomsuddannelse. Der er rigtig mange, der
bliver eller er myndige, når vi går der, og med det her forbudsland hele tiden med, er det så, altså så er der forbud mod alkohol, så er der forbud mod mobiler, så er der forbud mod det ene og det andet og det tredje hele tiden. Så til sidst, så er det også bare svært. Så er det bare sådan et forbudsparadigme, vi lever i. Ja, og så har vi så lige et sidste eventuelt overskrift her, som hedder senere møde i skole. Og det hører jeg i hvert fald rigtig meget, når det er mandag morgen, at vi kan ikke lære nu, fordi vi er trætte. Klokken er 8. Hvad tænker I om det? Skulle vi have senere skoledag, eller er det, som det skal være? Jeg tror, det er svært, fordi man hører det samme på den anden vej. Altså, nu er klokken over 2, nu kan vi ikke lære noget. Altså, lige pludselig får man rigtig travlt, man kun kan møde fra 9 til 1, eller hvad det nu skal være. Altså, hvis man gerne vil det, jeg tror ikke, vi er super glade for det, fordi vi tror ikke, at... Jeg synes allerede, at vi har lidt tid på en eller anden måde. Vi har 3 år til at lære en hel masse ting, og så skal vi også have feedback, og vi skal også have karakterer, vi skal også ligesom nå at danne os, og vi skal også nå at være sociale. Altså, hvis vi trækker alt tiden ud af skolen, det er også tid væk fra sine venner. Altså, det er også tid... Altså, så tager vi en time i den ene, og en time i den anden, så tager vi også 2 pauser jo, fordi de er jo ikke nødvendige med, når jeg skal være der i så kort tid. Altså, jeg tror, der er mange aspekter i, altså, ligesom at sige, jamen, så skal det være mere intensivt. Det er også det samme, de vil at lave med kandidatreformen, det ved jeg godt ikke er super relevant, men der fjerner de jo også et år på nogle kandidater, og det gør de jo bare ved at fjerne alt det frivillige, altså alle valgfagene og udveksling, så hiver de det ud, og så er det bare kun undervisning. Og så når du det samme, men det er altså på halv tid, og bare med meget mindre frihed. Og det ville jo nok også ende sådan, hvis man gjorde det her. Jamen, så siger vi, så tager vi en time, så ryger der også en pause, og så har vi jo ikke tid til at gøre det og det om fredagen, fordi så skal I jo være der, altså det er mere intensivt. Og jeg kunne også godt forestille mig, at hvis politikerne engang siger, nå ja, så møder vi klokken 9, så siger vi det, så får I lige 40 elevtimer ekstra om året, eller sådan noget. Det ved jeg heller ikke, at man hellere vil have, end man møder klokken 8. Samtidig med, der jo er et kæmpe pres fra omverdenen, og det vil der jo nok altid være, men der dukker jo hele tiden nye emner op. Altså, så vil alle lige pludselig gerne have, at miljø skal følge endnu mere, bæredygtighed skal følge endnu mere, klima, og så altså det hele tiden AI, digitalisering, det hele teknologiforståelse. Der kommer hele tiden mere, som man gerne vil presse ned i skolesystemet, samtidig med, at man så vil trække færre timer. Altså nå mere på færre timer. Så I mener generelt, det kan være farligt at trække timer ud af en periode i mange unges liv, hvor der i forvejen er rigtig meget, der skal presses ind. Så det her med at ligesom faktisk strække den tid, så det ikke bliver så intensivt, som du ligesom kommer ind på. Altså jeg tror ikke, man tror aldrig, man slipper for timerne. Jeg tror, man får dem på en anden måde. Og man så ligesom siger, så tager vi en halv time hver skoledag, og så fyrer vi dem ind igen som elevtimer, i stedet for, så kan de sidde og lave lektier derhjemme om aftenen. Altså jeg tror ikke, at tiden forsvinder, fordi vi skal jo stadig nå det samme, om vi så møder klokken 9. Det kan også være møde klokken 9, og så tage hjem klokken 5, men det tror jeg heller ikke, folk vil. For så siger de bare, at vi kan ikke lære noget de sidste 2 timer, vi er der alligevel. Så altså, jeg tror, løsningen på problemet må næsten være at snakke lidt om nogle telefoner, og snakke noget om noget søvn. Og det ved jeg godt, det er en rigtig træls sådan, voksenholdning at have, men det må være det, der har indflydelse. Det er jo, at jamen, du sover dårligt, der er blotløs, alt det der ting, og som vi alle sammen godt ved, men som, altså de synes, og jo, vi ikke, altså, det kan godt være, vi prøver ikke at være voksne, vi vil gerne ligesom tage elevperspektivet, men vi bliver også nødt til at anerkende, at det kan godt være, at mobilforbuddet, eller det, der vi tager på telefoner, er en dårlig løsning, men problemet findes jo stadigvæk. Altså, vi bruger dem for meget, og de fylder for meget, men hvordan vi skal løse det, det er jo så det, vi er ved at finde ud af. Ja, så tror jeg egentlig, vi er ved at være ved vejs ende. Mange tak, fordi I ville komme forbi og have en lille snak. Tak fordi vi må komme forbi. Ja.